fik vi André til at gå op. 50 kørter for at få jantene, damene der. Undervandsarbejde er tøjt med vending og indslag. Ved nøjagtigt hvor mange tak man har per 25. Der er i hvert fald god tryk i frekvensen der. Oscar-jantene, Mette Melby og Rikke Nagel, som ligger og slår som midtseieren. Det er Rikke Nagel-Kleven som tar hit seieren her.